Det er overload på vægten, og den du... Så det er vel over 200 det der. Det var 1 millimeter, ikke? Og det er inden for tolerancen det her beslag. Ja, nu er det kommet til. Ja. Og vi kan prøve lige igen. Den er overload. Det er fuldstændig. Jeg synes det er... Jeg forstår det ikke. Ja, nu har jeg trykket ind, og det er 1 millimeter. Så får jeg også i beslag. Ja. Ja. Max 1 millimeter ved 2 gange overload på min vægt, som kan højest op til 200. Det er det bedste jeg kan gøre for jer.